Breaking news. Flere muldvarper i Danmark. Er 9. klasser virkelig slår i skolen? Bryder de alle sammen loven? Hvor fattige er de? Snakker de for meget med muldvarper? Det har vi undersøgt. Der er kommet flere og flere muldvarpe til Danmark, og især til Midtjysk Efterskole. Og de her muldvarpe, de er rigtig meget rigere end alle Niners, der går på den her efterskole. Og endda næsten lige så rige som selveste Daniel Riis. Sagde du Daniel Riis? Jeg sagde Daniel Riis. Ja. Desuden viser vores statistikker, at Niners ligger under middel i forhold til, hvor mange penge de har, mens vi andre 10. klasser ligger over middel. Det betyder, at Niners er mindre succesfulde end 10. klasser. Det var da pludselig rart. Rigtig interessant fakta. Ja. I vores undersøgelse fik vi også alle Niners og alle 10. klasser til at svare på, hvad for en lærer de egentlig snakker mest med her på Midtjysk Efterskole. Og alle Niners ligger over gennemsnittet i, hvor mange der har valgt muldvarpen som den lærer, de snakker allermest med. Og i forhold til vores undersøgelse, så viser det jo bare, at Niners de virkelig ikke går særlig meget op i skolen. Og hermed igen, at de bliver mindre succesfulde, end alle 10. klasserne gør. Muligvis skoledækker os. Vi ved det ikke. Ja, det kan jo ske, for muldvarpen er jo trods alt næsten så rig som selveste Daniel Riis. Sagde Daniel Riis? Jeg sagde igen Daniel Riis. Imponerende. Meget. Det er imponerende. Meget. Noget andet, der viser, at Niners bliver mindre succesfulde end 10. klasser, det er, at kun en tredjedel af alle Niners, der svarede på vores undersøgelse, faktisk kommer til tiden til deres timer, mens det er over halvdelen af alle 10. klasser, der kommer til tiden. En tredjedel? En tredjedel. Det er kun en tredjedel. Desuden viser vores undersøgelser også, at 100%, ja, hele 100% af Niners, de bryder simpelthen loven. Sagde du 100%? Jeg sagde 100%. Det gjorde jeg. Og det er rystende. Muligvis sælger de narkotika. Vi ved det ikke. Og det vil vi meget gerne finde ud af til næste uge. Damn right. Det var alt, hvad vi havde for i aften. I MC Breaking News.